Jeg har været akut ude ved en veninde på hospitalet. Her i ugen har hun været ved at stride flere gange og forlade os. Og ja, det rører mig selvfølgelig dybt, men jeg synes egentlig, jeg var rimelig fattet, da jeg sådan kom ud for at snakke med hende. Men da jeg så hører, at hun har været så tæt på at dø, og heller ikke sådan her, frikendt endnu, i og med, at hun venter på en rigtig stor operation, så fortæller hun også om alle de tanker, jeg selv havde, dengang jeg var så tæt på at dø. Og det er simpelthen så mærkeligt at høre det, fordi at de færreste, der forstår det. Hvis man ikke har været helt derude, hvor man først har været igennem hele den der fase forvirring over, at det virkelig kan stå så slemt til, og irritationen over det, hvis ikke ovenikøbet vreden over det, og så helt hen til at acceptere det. Hvis man ikke har været helt derude, så forstår man simpelthen ikke, hvordan det er. Det er så vild en oplevelse at være så tæt på at dø. Og især så er det vildt, og det oplever både min veninde fortalte mig, og hvad jeg selv har følt, at man faktisk godt kan være afklaret, og være helt rolig, og faktisk ikke være bange for at dø. Og da min veninde så sagde det til mig nu her, til aften, jamen, så blev jeg simpelthen så rørt over det. Fordi det var så mærkeligt at høre nogle andre sige det. Høre nogen sige det, som jeg prøver at forklare. Og jeg prøver faktisk tit at forklare det netop også til mine foredrag. Lige for tiden, der går jeg hele tiden sådan og tumler meget med tanker omkring den gode dialog mellem patient eller borger og sundhedsvæsen, fordi det er mit næste arrangement. Og så sådan noget her sker, så tror jeg også, at jeg bliver lidt ekstra rørt over det. Og det sætter gang i rigtig mange tanker omkring det hele. Allermest så sætter det i gang i tankerne om, at jeg er stadigvæk ikke bange for at dø, men hold nu fast, hvor er jeg bare klar over, at jeg nu her, de her 17 år efter, at det stod så slemt til, virkelig i den grad har noget at miste. Og det tror jeg egentlig, det er bare min pointe nu med den her video her. Husk på, hvor meget vi har i virkeligheden. Alt det, livet det indeholder, er op- og nedtur, og også det vejr, fordi at, det er vigtigt for os at mærke både sorgen og mørket, for os at kunne se lyset og mærke glæden indeni. Og så er jeg i den grad blevet bevidst om, at jeg skal ind og kramme mine kære, den familie, jeg nu endelig har fået mig. Om de sover eller ej, så skal de lige have et lille kram og et kys. Forhåbentlig uden at vække dem, og min mand skal have et stort kys. Og det er det, jeg gerne vil bringe. Den her tanke om, at vi skal være glade for det, vi har. Selvfølgelig skal I passe på jer selv, men gå nu også hen og give jeres allerkæreste et rigtig stort kram og kys, fordi man ved simpelthen ikke, hvad der sker, hvad morgendagen bringer. Ha' det godt derude og pas på hinanden.